går på toilettet for at lægge make-up. En masse brun creme, men hun glemmer sin krop. Om lidt skal hun i byen for at gå amok, så hun husker sin BH, der er fyldt med push-up. Sandra, det er din tur. Jeg er bare så sidste i dag. Jeg synes, jeg er koldt i dag. Jækker. Nå, hej og velkommen til Stiletter i haven. Nej, hallo. Godt så. Sandra! Ej, hov. Sandra! Godt så. Okay, i dag, det gik ikke så godt med blomsterne sidste gang, så Prøv at filme blomsten. ja, de ligger der stadig. Men der er stadig plastik på. Prøv at se, det er derfor, at plastikkirurgi, det er også skide godt, ikke? Fordi... Sandra, Sådan. vi holder her godt med plastikkirurgi. Jeg var også engang at lave dem patter. Ja, så pak den. næsen? Den her gang, der pakker vi den ud og sætter den ned. Det her, det er et løg. Det gik ikke så godt med jordbæret og alt det der. Nej. Så nu skal den der også af. Nej, jeg tror, det er meningen. Jeg tror også, det er rigtig fint. Er det ikke det? Ej, Det er et løg, det her. Ja, vi har det godt med løg. Ikke fordi jeg synes, det er lækkert, men... Så, er du klar? Er du klar? Vi har hullet fra sidst. Der skal være plads til. Sæt den. Jeg er for træt. Gå væk. Så put lige noget jord rundt om. Ja, gør det. For den der ledning i hovedet. Ja, det sagde han også i går. Nej, det er altså en dårlig joke. Altså, jeg har aldrig rigtig forstået den. Fordi, var det noget, han sagde i går, eller var det bare for sjovt? Ej, der er jord her. Ej, foil. Der er biler. Væk. Jeg mener det. Væk. Væk. Jeg får en ledning i hovedet. Godt. Er du færdig nu med at lege? Sådan her. Altså, væk med pigen. Er den plantet? Plantet. Ikke også? Og det var faktisk det, vi havde. Ej, Sandra, den jeg her har bare så sæson. ondt i maven. Jeg tror, jeg får menstruation. Jeg har bare så mange kramper i maven. Ja, det troede jeg, du var gået over. Jamen, jeg er ligesom ikke begyndt på de der p-piller nu. Du ved godt, jeg er bedst som ubeskyttet sex, jo. Det synes fyrene er frækkest. Ej, skal vi ikke tage til fest nu? Skal vi ikke tage til fest? Ja! Vi skal ud til en breezer! Det er tirsdag! Vi skal have en breezer! Bare en enkelt en, fordi altså, jeg bliver lidt vild en gang. Men... Du bliver lidt vild. Sidste gang, du fik den der halve breezer bare. Oh my god. Altså, I tell you, you are so drunk. Og så var du sammen med, kan du huske? Jeg kan ikke forstå, at du taler engelsk. What? Nej, men så var hun sammen med... Skal jeg sige det? Nej. Hun var sammen med Kim. Det har jeg helt glemt. Jamen, du var også bare så fuldt drunk. Altså, du havde drukket den der breezer. I have a nice good day. What? I have a good day. Fuck nu det, jeg er dårlig til engelsk, jeg er dårlig til dansk. Og jeg er, som jeg er. Bare accepter os, ikke også? Vi er ligesom jer andre. Vi er bare den nye Sydney Lee udgaven. En pigeudgave. Nej. Jeg er vild med Sydney. Altså, alle mine veninder ser sådan her ud. Altså, jeg synes Sydney Lee er lidt. Han var sådan lidt... Altså, det der selvbruner. Ej, jeg bliver altså nødt til at købe sådan noget. Men okay, jeg Vi skal i sol, og kæft, hvor er koldt. Kom, vi smutter. Erik, Ha' det gider godt. ikke mere nu. Det er sæsonslutning for i dag, og vi synger til fødselsdagssang, hvorfor? fordi det er sæsonafslutning. Okay, så synger Okay. vi. I dag er det... Stiletters fødselsdag. Vi siger tak for i dag. Vi siger rigtig mange tak for i dag. Rigtig tak for i dag. Mange tak for i dag. Ja, så har du sagt det. Og det var Simone med sæt. Og Sandra med Der kommer en gravko. Nu skal vi væk herfra. Vi ses. Hej hej.